Meine Damen und Herren, Sarah. Senere. Var det med Sara? Yeah. Blackman! Kæft, hvor ser du godt ud, altså. Kæft, hvor ser du godt ud. Klæder dig med din naturlige hårfarve der. Det er simpelthen så sejt. Og jeg hørte, du var i aftenshow og snakker om lidt seksualitet der. Det er skide godt. 15 år lidt. Jeg synes, det er utroligt. Du kan nå hele turen rundt. Men tjek lige prismarkedet. Tjek lige prismarkedet, hvis det er, man skal i gang med en kønsskifte. Hvad det koster. Der er faktisk Blackman, hvordan klarede sammen her i aften? Det husker jeg. Ved du hvad, det er nummer, mit yndlingsnummer, det er forud for sin tid, det er et fantastisk nummer, indtil indkøbsghettoen Fields derude begynder at bruge til deres reklame. Den reklame, han skulle i fængsel. Nok om det. Jeg synes, du er fantastisk. Jeg synes, du gjorde det rigtig godt. Ved du hvad, det er jo ikke John Lennon for fanden, vel? Ham kan man ikke omrømme. Men du gjorde det. Det skulle være på en kæmpe klub, det her. Det skulle være på en kæmpe klub. Du er super sej. Tak. Super sej. Så, Pernille, en kort kommentar. For her, jeg er enig. Svært nummer at gå i skoene på Michael Jackson og Ike and Tina Turner. Der er rigtig mange, der har sunget det nummer. Prøv at du gjorde det på din egen måde. Sejt. Tak. Så jeg er jo totalt pævestolt, ikke? Altså prøv at tænke på den udvikling fra da jeg så dig første gang i skovmandsgjort og baggy jeans. Prøv lige at se dig i dag. Det er fantastisk. Vi skal bare have en lille tidsmand også, så er jeg glad. Okay, men du har selv valgt dit tøj i aften, så er det ikke bare det, der gør forskellen? Jo. Du har også været lige stående over, men... Ja, men var det ikke noget med sidste gang, der var det kortfarvet, der havde valgt, og der var du ikke helt tilfreds med sådan nogle ting? Der var vi var begge to inde over den. Du er sød, Sara. Du og Sara gjorde det lige så godt, som dommerpanelet åbenbart synes. Så skynd dig og send hende en sms. Du skal skrive SAR, og så skal du sende den til 12. Det her var Sara, mine damer og herrer.